Michael, det blev til en sejr her i Silkeborg. Hvad synes du om opgøret? Jamen, det var jo spændende sådan 2x30 minutter, hvor man kan give den lidt fuld gas. Og den havde vi jo delt op i to perioder. Altså de første 30, hvor vi måske lod initiativet lidt mere til Silkeborg og stod lidt mere kompakt og prøvede at lukke nogle rum ned, som de er rigtig dygtige til at spille i. Hvordan virker det lige på vores hold? Og så prøvede vi at gå lidt op og stresse dem lidt i anden halvleg, hvor vi så også åbner lidt mere op i vores egen de rum, vi skal forsvare i, og Silkeborg med lidt mere kvalitet kan egentlig måske spille sig til nogle gode chancer. Til gengæld synes jeg også, at vi lige får fanget dem nogle gange, så vi også får vores chancer i den offensive del. Så jeg er rigtig tilfreds med det indtryk, der er, og at så lige vinder 1-0, jamen, det lægger jeg ikke rigtig så meget i dag. Altså, så det var mere indholdet, og hvad kan vi lære af den del af det? Jeg synes, der var godt. Hvad synes du fungerede specielt godt? Jamen, jeg synes, at vores kommunikation var på noget af det højeste niveau, jeg sådan har set. Og det var, altså, og kommunikation, der mener jeg, at vi gør tingene sammen, og det blev kommunikeret ind, hvad vi nu gør sammen. Det tænker jeg måske var hjulpet på vej af, at det var 30 minutter, hvor vi gjorde én ting, og 30, hvor vi gjorde noget andet, så det var sådan ret simpelt sat op. Så det vi i hvert fald lige har noget at snakke om herinde, det er, at det bliver jo balancen, når du skal det ene og skal det andet i løbet af en kamp, der bliver vigtig i den kommunikationsdel. Så den synes jeg, vi får en god lærdom ud af. Så prøvede vi at lege lidt med vores midtbane i den ene halvleg i forhold til formation, altså hvor putter vi lige folk hen. Og der synes jeg, vi så, at specielt vores angriber bliver lidt isoleret og kommer lidt i menneskehænder i forhold til det defensive del arbejde, og hvilket måske også går lidt ud over det offensive. Til gengæld synes jeg, at vi, det rum, vi giver dem, det er sådan foran os og ude på siderne. Så den del var vi jo selvfølgelig tilfredse med. Så synes jeg, at vi får set nogle personer i dag, der gør det godt og stepper op og næsten sådan hele vejen rundt og leverer alle på et godt niveau, og nogle ekstraordinært godt. Altså, så der var virkelig nogle plusser der til den individuelle præstation, hvilket er tiden at begynde at slå til i den del af det. Fordi det nu begynder man at tænke om 10 dage, så står vi på Viborg Stadion, ikke? Så det var godt. Vi snakkede efter skivekampen, at bænken var rimelig smal. Det var ikke fordi, at den var meget bredere i dag. Hvad er skadesituationen i truppen? Jo, men altså, vi skal nok få en kompetitivt hold op på benene igen. Og de næste dage her, tror jeg allerede, der kommer sådan plus og plus på. Så det der, vi skal være dygtige, men det skal vi nok få gjort. Altså det, der og derfor er det jo, altså dem der er der, skal bare gribe chancen, fordi de får meget mere spilletid, og de får meget mere fokus til træning og på videoevalueringer og sådan noget. Så lad os kigge på det på den måde, at dem der er i aktion får flere af dem og mere fokus, og så glæder os over det. Her til sidst, debutanten Lionel fik scoret et mål i dag. Hvad synes du generelt om hans indsats? Jamen, jeg synes, at han falder godt ind i det. Altså, det er jo sådan en, når sådan noget falder på plads aften før, hvad gør man så lige? Skal han lige se tingene an? Men altså, det var jo ikke tid til, så jeg kaster ham ind i fulde 60 minutter. Så for også at se, hvordan han agerer, og hvor hurtigt, altså nogle gange kan du se, bare hvor hurtigt tilvender han sig, kan du faktisk se noget spilintelligens. Og det var på godt niveau i dag, så god start, og så skal vi jo bygge videre herfra. Så virkelig god start, og vi glæder os til mere. Tak.